Hej alle sammen, i dag spiller Clash Royale. Vi har fået bikset hjul op. På det hjul står der alle kort, vi har unlocked. Efter vi har fået vores kort, skal vi spille mod hinanden. Kampene går følgende. Men ikke så meget snak, lad os nu bare komme videre til videoen. Så du får simpelthen første kort, og så tager jeg næste, og så... Ja. Han får simpelthen en Cannon, eller en Electric Spirits. Og det skal også sige, at vi spiller alle sammen på vores seconds. Så er vi ikke så gode, som folk forventer. Jeg ved selvfølgelig ikke, om I forventer noget af os, men ja. Okay. Fireball til mig. Det er bare spændende. Så tager jeg den. Det går du. Jeg skal lige fjerne dem her. Hvorfor har jeg dem på det holder? Sådan. Okay, du fik simpelthen Spear Goblins. Nogle Spear Goblins til mig. Det er fint nok. Ja. Minions til mig. Det er bare Cannon. Der var den. Skeletons til dig, simpelthen. Yes! Og en Goblin Hut til mig, men har jeg egentlig ikke den? Det er jeg da egentlig rimelig sikker på, at jeg har. Oh my... Jeg har simpelthen en Goblin Hut, og det gør jo, at jeg kan vælge. Simpelthen, altså, hvis jeg må være ærlig, så er det ikke et ret flot hold, jeg har. Men jeg skal vælge for delen. Så jeg tror på simpelthen, at jeg tager en god minipicker. Den er aldrig dårlig. Aldrig. Der faldet lige på min fælde. Nå. Hvis du er så mærkelig. Hvad for en kort har du? Cannon. Electro Spirit, Spear Goblins, Goblins, Valkyrie, Giant, Flying Machine og Skeletons. Okay, kys du også er købt. Jeg ved det. Jeg har købt. Men det er det til mig ikke. Hvad dreng var det til mig? Det er min. Det er 10, jeg faktisk godt bruge Giant. Men så må du vælge. Så må jeg vælge. Men må jeg høre de kort, du har? Nej, det må du ikke. det må du bare ikke. Og kys har hørt Psychic kort. Køb Psychic. Og jeg tænker, at jeg tager simpelthen den der. Nu må jeg høre, hvad den der er. Du må høre, hvad det dækker. Okay, du får det. Fireball, Minions, Goblin Hut, Goblins, Bomb Tower, Battle Ram og Minipicker. Okay. Jeg valgte som Cannon. Hvad for noget? Cannon? Okay, simpelthen. Sidste spin for mig simpelthen. Det bliver Han har en kæmpe counter til. Han kommer til at vinde gamet. Arrows. Ja, så god mod hans dæk. Hans dæk ikke også. Jeg tror måske, at du er lidt kogt nu. Jeg skal sådan kan finde ud af predictions. Sådan alle mine kort. Og det kan vi... kan finde ud af predictions. Så har han Det vil jo sige, at den der vinder den kamp her, skal altså imod Emil, som nok er den bedste på vores main account. Men lad os få taget den kamp, så du starter den bare lige, så joiner jeg. Ikke for flex, men på min main, så har jeg 5.000 trofæer. Du er stadig i middelalder, du skal ikke tale. Godt, så nu Du kører vi. Du har sådan 1.300 eller sådan noget på din main. Jeg har langt mere end det. Okay, ja, så siger vi 1.000 stykker. Så blev der stillhed simpelthen. El Bozo mod Hotfire 2. Altså El Bozo, det er Sagi, og så, hvad hedder det? Hotfire 2, det er Chris. Ja, og Sagi, vil du lige forklare dig, vil du lige forklare seerne, hvorfor du hedder El Bozo? Fordi at Chris er en kæmpe elbozo, og jeg var nødt til at join ham, fordi ellers blev han ked af det. Ja, det er så overhovedet ikke rigtigt, men okay. Ja, det var godt nok meget damage for Chris. Sagi, han er lidt i pres her. Ej, han en cannon forkert. Ja, tak. Det er rigtig meget damage, det der. Ja, tak. Han har halv liv på begge Sagis towers. Det går ikke godt. Det er det, alle underrate ham. Og nu gør han det altså godt, men nu skal man jo ikke sige for meget. Giant kommer ikke til at gøre noget, fordi han har minipicker.
Mine bækker. Det var et hit. Det er dreng, det er sådan, man counter op. Oh, no, nu kom min Du har bækker lige frem. solgt. Tak, I Og får lige mini, solgt. Kom nu lidt. hvor hvorfor er jeg så dårlig lige nu? Fordi du er det generelt. Altså, jeg ville hellere defende en minipicker end 3 spirgoblins. Ved du? Det tror jeg ikke, jeg vil. Det er det bare. What a prediction! Okay. Så man tager svagt. Man kunne bare køre defensivt, men jeg føler altså, at vi Det er ikke fortsætter sjovt at med... spille defensivt. Det er ikke sjovt at spille defensivt. Ja, vi laver lidt med content. Og en god elixir trade. Ikke alligevel. Ja, tak. Det er derfor Ja, mine lidt penge. ude. En god elixir trade. Okay, Godt, så Christian kommer der noget overspænder virkelig her. Christian overspænder virkelig her. Ja, der kommer noget spam her, og det kan jeg lide. Ved du, hvad jeg kan lide? Ja, bare distract dem. Nice, Heidi. Ja, tak. Kom nu lidt. Kom nu lidt. Oh my days, hvor er det Det heldigt. er Christian ikke bestemt. Chris, du overspænder seriøst så meget på den der giant. Det der bomb tower, det er nok alene, fordi du har din princess tower. Okay, undskyld mig, jeg har ikke så meget knowledge. Lidt. Knowledge. Lidt. Er det egentlig rigtigt? Ja tak, tårner ud. Ja, defend den der battle ram. Defend den der battle ram, Okay, sagde det var dumt, det var rigtig dumt. Ja tak. Hvorfor ser du ikke din? Hvad siger du? Fordi at jeg ikke havde den i mit. Nå, det er da Nej, også nå. fedt, fordi jeg kan ikke se, hvad Åh, for en han- du har på din hotbar. Og jeg gider ikke. Det er simpelthen så Nu dumt. har jeg tabt, fordi du absolut lige jabber den ud, imens jeg står med det her trash. Sådan. Den giant fik 2 hits i hele gamet. Han tager sejren, og nu skal han i kamp mod Emil. Og vi omspænder mit hold, så jeg får et nyt et at spille med. Så det bliver lidt sjovere, det er ikke bare det samme igen og igen. Men jeg tænker bare lige, at vi tager en timelapse til det. Holdene er blevet lavet nu, og det er det sådan, mit hold ser ud, og Emils hold på skærmen. Yes, og som man kan sige, så er det nok mig, der er the underdog igen. Men vi håber jo på en spændende kamp. Hiding time. Okay. En bomb tower til at starte med. Ja, jeg kan fuld defensiv der. Jeg har 2 towers. Jeg har 2 towers, jeg har tabt. Jeg har 2 towers. Og bomb tower. Hvorfor? Emil, spiller du? Okay. Det gør han så. Eller det er fint nok, det er fint. Men du waster bare lektier. Oh my days, det er det der forventer. Der står mig at sætte towersne, for han angriber mig ikke så. Det der er noget chunky damage. Så det jeg kan godt fortælle jer alle sammen, der ser med ud. Jeg kommer ikke til at bruge den selv. Okay, det gør jeg. My bad. Okay. Oh my days, jeg taber Same den. pressure. Okay, jeg tror han har styr på den. Man tror Så han har sælger Chris. Nej, han har overhovedet ikke styr på den. Yes, men lad bare det tårn, der gør arbejdet. Ja, tak. Kan det? Fuck. Ja. Hvor det er irriterende det der. Jeg hader den der ting, der bare bliver distracted. Det er måske lidt Double useless. pressure. Det var Hvad har dumt, du det mod der. det her? Hvad har du mod det her? Double lane. Det var dumt, men det var panikken. Det går for 1 hit. Kom nu. Okay, nej, Min okay. knight! Min knight! Din knight, den får det simpelthen. Et hit. Jeg ved ikke, om det var et godt place der. Fireball value, det tager altid. Okay. Mm. 60 seconds left. Kom nu. Har en idé. Okay, den skadede ingenting. Sæber mit tower i hvert fald. Jeg har aldrig nogensinde brugt sap, så jeg vidste ikke lige... Den er til sådan skeleton som minions. Okay, Jeg er sådan til swamp. Som arrows. det er dumt, at bare gøre sådan noget. Jeg kan bare chille, jeg fører.
Ja, men der er stadig god tid. betyder. Men jeg kan selvfølgelig godt se, hvis det er på den måde, du har det. At du Han rækker er til. jo normalt. What a prediction. Ja, det var absurd. Det er ikke sådan. Nej. Kom nu. Kom nu, Pekka. Kom nu, Nej. Pekka. Men Bare vi for går helvede. ind i over. For helvede! Manden spammer. Kom nu, Pekka. Kom nu lidt. Manden spammer. Manden spammer. Hvor er det Vi vigtigt. går ind i overtime. Hvor er Så er det det vigtigt. næste tårn, der går i stykker, vinder. Kom nu, okay, kom nu. Det er fint der. Det er fint der. Vi går all in der. Kom nu. Kom nu. Kom nu. Mm. Kom nu lidt mere. Det var dumt. What? What? Kom nu. Hvad skal jeg gøre? Underdog. Hvad Gør skal det jeg gøre? igen. Det der, det er crazy. Det er bare ondt. Det er Det er bare ondt. underdog igen. Det er underdog Det er bare igen. ondt, det der. Det er bare ondt. Så ja. Underdog. Han gør det igen. Okay, drenge. En sidste ting, inden I må gå. Så vi har lige lavet vores nye clan, The Trio X, uden mellemrum. Det er kun os tre lige nu, men vi håber, at vi kan bruge en stor kanal til at tage over Clan Wars.